all that I could say was Hej. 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 Hej alle sammen. Hej alle sammen, og velkommen til Vanna og Laura. Hello. My name is Laura. Hej. Okay. Hej alle sammen. Velkommen til vores video. Vi sidder her i dag, og vi sidder her foran vinduerne, fordi de er bare så flotte. Det er spændende til at lave et klip. Ja. Hej og velkommen til vores YouTube-kanal. Jeg hedder Savannah, og jeg hedder Laura. Ja, og vi er begge to 14 år gamle. Yes. Ja, og kommer på Ja, vi kommer på Middelfart på Fyn ved Lillebæltsbroerne. Ja. Vi har tænkt os at lave den her YouTube-kanal, fordi det har vi virkelig meget lyst til. Det er vi bare så meget lyst til. Yes. Og ja. Hvad fuck vi snakker om? Vi vil lave pik i halsen. Vi vil lave en random vlog. Hedder det ikke vlog? Jo, hvad er det? Au, nej, det er rundt billede. Det er faktisk ret mærkeligt. Nå. Ja, og den skal handle om et eller andet random, vi lige skal finde på. Ja. Et Savannah, hun skal møde op. I woke up like this. I woke up like this. Oh no! Jeg føler ikke, det her så går særlig godt. Det kører der bare derud af på Jeg skinner. kan godt spise. Du kan godt æde noget. Ja. Så det kan være, at vi skal gå ud og tage noget at spise. Ja, det kan være, det hjælper lidt på vores humør. Jeg filme. Jeg kan godt spise nogle sådan saltstiner og sådan noget. Som godt spise en... Jeg kan ikke lide saltstiner. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan godt spise dem alligevel. Jeg kan godt spise noget mad. Ja, hvad vil du have? Toast! Ja. Nej, vi går ud og spiser noget toast. Det er lidt vigtigere end det her. Fuck!